dygtig til. Hvad så, lille? Nu sidder du fast, hva'? Nej, prøv det. Kan godt. Ja, ja. Wow. Jeg ved det godt. Ja, må vi så se. Kan du gå en tur? Hvad? Kan du gå en tur? Ja, høj. Det er smart. Jeg tror ikke, det er styrplageri fra snavn og andet. Er det styrplageri? Ja, det kan da godt være. Det, der ligger på bordet, det er det mærkelige. Det er madras. Det er det, den skal have inde i sin rede. Nå, hvad så? Kan du ikke komme over dørtrinet? Ja. Så må du gå tilbage. Ja, kom så. Ho, ho, ho. Ej, hvor går det stærkt. Ja, den vil ud, det kan jeg da godt forstå. Du kan bare lige tale med et stykke papirpind, så vi skal hente en plastikpose. Ja, ja. Og et stykke papir, så skal du lige tage det andet er godt nok, jo. Så.